Hej alle sammen, og velkommen til den her video, ikke også, William? Ja! Yeah. Og vi begynder simpelthen en ny... No place for pics like me. Stille. Vi begynder egentlig bare en helt ny... Time to build! Do you like my new digs? Skal jeg ødelægge den command block? Det kan man ikke. Der tror... Hvordan kan du det? Og så en command block her. Pig City is a city full of pigs. Så er der en commando block right. Her. Og så er der en commando block her. Og vil jeg ham kun være et sted, okay, William? Vent lidt. Vil jeg ham kun være her? Han er kun her. Okay. Over here. Hvad? Han kan stadig være her. But what? Ej, det kan jeg da ikke forstå. Okay, men det er egentlig bare en playlist, som... Nå. Det er bare lige William og min mor. Williams og min mor. Og vores lille søsende Nadine, der larmer lidt i baggrunden, men... Det gør jeg jo ikke noget. Nej, det gør det ikke noget. Håber vi i hvert fald, at I synes. Men det er egentlig sådan bare en playlist, hvor det er, at vi hygger lidt rundt i den her by og sådan noget, ikke, William? Se mig, jeg er læge. Jeg skal arbejde som en læge. Meget flot. Hvad var det? Det var en bil. Hvad skal du være? Allerførst. What? men allerførst er det i hvert fald bedst at finde et arbejde. Ej, nu graver hun. Norva. Nå. Det lækker. Ja, det gør det. Undskyld for læk. Ja. Hey, jeg ved godt, hvad jeg skal være. Ja, jeg skal være en 20. Skal du være... vi kan være røver, mand. Det tænkte jeg nok. Jeg har allerede mit røversuit på. Måske skal jeg lave mig lidt bedre. Skal jeg lige få nogle øjne? Nej! Damer, giv mig dog det penge. Ej, vi slår ikke på gamle damer. Nå, undskyld, fru. Hvad for nogle øjne? Der. Og mund. Ej. Det sker ikke. Ja, det ved jeg godt. Og det er lækker. Undskyld for læk, må jeg sige. Mund. Så. Jeg tror nok også, at jeg skal lave mig lidt bedre. Er det fint nok? Men jeg tror faktisk ikke, det er i orden, det her. Hvad er det for en? Sådan der. Ambulance er godt nok irriterende. Og vi bliver mestre 20, ikke også, William? Ja. Vi bliver mestre røver. De hygger sig bare herinde, ikke? Ja. Vi er mestre røver. Ja, men vi håber i hvert fald, at at I overlever med lidt larm i støjen. Lidt støj i baggrunden, mener jeg. Ikke larm i støjen. Men i hvert fald. Skal jeg lige hurtigt gøre min 20 ting klar?
Jeg har allerede mine klar. Hvem er, hvis man sætter den der? Så. Jeg kigger sådan lidt ud af kanten. Ja, det er så flot. Jeg sætter ind rundt om min bil, fordi jeg er meget fræk. Så er det godt 20. Hmm. Jeg er en forfærdelig røver. Jeg kigger bare lige sådan lidt ned, fordi jeg synes, jeg så noget. Ah, what? Du har sat masser af ild. Det må man altså ikke. Jamen, vi er røver. Nå. Jamen, så giver det mening. Og jeg skulle have pil på toilettevinduerne, fordi så kan alle se. Ja. Jamen, vi skal finde os et hus. Ej, vi røver bare et. Ja, og de. Jeg tager bare det isene. Okay, men jeg er klar med alle mine ting. What have jetpack? Ja, jeg har min jetpack. Okay, prøv at vente lidt. Vi skal have det samme på os. Ja. Og det er lækker. Du har også den der. Det er lækkert. Det er lækkert, ikke vildt meget. Hvad laver du her? Mig? Jeg står bare og kigger lidt på udsigten. Jeg mener dig. Ja. Nå. Bye bye. Vi gider ikke noget nu, vel? Skub sådan dog. Hvor skal vi bo? Det ved jeg ikke. Sådan. Og så en lille kuffert. Og så to stacks penge. Det vil jeg på mig. Skal vi bo i det der hus der? Nej, jeg flyver lige lidt rundt og kigger lidt. Jeg har min pistol i hånden. Slap af. Og jeg ved det. I det grønne hus. Åh ja, det er en god idé. Det er luksus. Ja, det ser meget luksus ud. Og den swimmingpool indenfor. Ja. Det er meget sejt. Au. Og døren er allerede åben til os. Det er perfekt. Se, vi skal ikke kasser. Det er for grimt. De er grimme. Dem kan jeg lige så godt sætte ild. Ej, okay. Bare sætte ild til alle kasserne. Fordi dem, der bor her, de er godt færdige nu. Det er jo os, der bor her. Jamen dem, der kommer ind, de er godt færdige. Og der er en kørestol. Er den gamle mand, der bor herinde? Der er ingen, der bor her. Hvorfor er der så en kørestol og en bil? Det ved jeg ikke. En bil i garagen. Måske fordi det er der. Nå, men hvor skal de værelser være? Der er ikke rigtig nogen værelser her. Ja, der er ikke. Det er for dårligt. Det er vi har to værelse. Toiletter. Det her det er mit værelse. Det her det er gamerstuen. Det her det er mit værelse. Okay, det er dit værelse. Hvor er mit? Det ved jeg ikke. Det må du selv finde ud af. Ej, nu ser banner og pæne ud ved mig. Nu kan jeg godt have banner, eller hvad? Mm. Der er ikke noget sted til mig. Hov, hvad var det for en støj? Hørte du ikke også det? Næ. Hørte du ikke? Hvor våger du? Hvad sagde jeg? Åh, du var en mand. Bye bye. Okay, jeg behøver slet ikke at ødelægge gruden. Det ser ud til, at vi bliver nødt til at dele værelse. Ja. Vent lige to sekunder. Vent lige en halv to sekunder nu. Hæ? Jeg gider da ikke at have lava på mig. Vent lige en halv to kartoffel nu. Hvad er det, du snakker om? Her! Nå! No. Der kan vi dele værelse sammen. Nej, det her det er mit værelse. Men hvor kan jeg have værelse? Gider jeg ikke have værelse herinde? Nå, men så har jeg bare værelse herinde. Så. Nej, hvorfor vil du ikke have værelse herinde? Jeg har værelse herinde. Hvem skal så have værelse her? Det ved jeg ikke. Ikke nogen.
Ja, ikke nogen. Jeg har i hvert fald værelse herinde. Kan det da ikke bare være vores dagligstue? Nej. Altså sådan vores hyggestue? Nej, det er mit værelse, det her. Bum, bare så sådan det. Jo. Kom, det er alt for stort. Alexander, det er lige meget. Men jeg synes bare ikke, det er fair, for mit er så lille. Jamen, så må vi dele værelse herinde. Ah, det er altså ikke. Det er jeg altså ikke med på. Okay, så. Hvad skal et andet to så være? Hvad skal det andet så være? Bare vilje. Det ved jeg ikke. Jamen forresten, like og subscribe, ikke også, William? Mm. Like og subscribe. I larmer godt nok meget, hva'? Ikke også, William? Sådan. Ja. Det ved jeg ikke. Måske kan ikke vores kiste. Ah, det er min! Det er min, det er min ting. Din kiste skal stå der, og så kan min kiste her. Min stakkels kiste. Min stakkels kiste. Ja. Helt klart. Det er bare en kiste, men du kan bare lave den igen. Nå, det havde jeg faktisk egentlig ikke rigtig tænkt på. Altså undskyld, jeg sagde det der, det ved jeg ikke. Det var bare, men det er bare vores far, der spurgte noget. Pas på! Så. Hvor skal den der stol være? Den kan stå her i hjørnet. Sådan. Padadada. Hvad synes jeg så? Ja, det siger dig. Jeg kysser med Alexander. Nej. Tak. Så. La la la, la la la, how bonita okay, say it now, Paliska, Paliska, okay. En dejlig frugtskål. Hvad er det? Det er højtaler. Det skal ikke være her. Vel, William? Nej. Ikke i vores dejlige så playlist. Og se, det er min armorstand. Hammer jeg. Øj, de larmer godt nok meget, var William. Alexander, se mig. Hammer jeg, hammer. Matichano. Slap af, William. Okay. Slap af. Og en terrasse, det er da meget lækkert. Er der en terrasse? Ja. Terrasse? Altså, det var der, hvor ham der mærkelige mand stod på. Nå. Nå, så ved jeg det godt, så. Er det det her? Nej, det er uld. Han danne. Der går nok meget larm i støjen, hva' William? Ja. Støj i baggrunden, mener jeg. Jeg bliver ved med at sige det forkert. Kan det snart stoppe, eller hvad? Det er da godt, William. Hva? Det er da godt. Tak. Ja, jeg laver det lige lidt. Jeg laver i hvert fald det her herude. Hvad er det der? Er det her? Ja. Jeg er så meget god til at gætte, er jeg ikke? Hvad? Jeg er ikke meget god til at gætte, hvad for nogle ting der. Jo, jeg gætter præcis, hvad for en blok det der var, uden jeg faktisk vidste. Jamen, det var nok bare fordi, at du har læst det. Jeg har da ikke læst det. Det kan man altså godt. Jeg skal lige hurtigt se godt ud. Jeg skal ikke se sådan her ud. Læg. Hvad? Ser du læk? Ja. Uh-huh. Synes det bare er lækkert meget. Synes jeg også. Men vi har en hyggelig gyngestol der. Jeg skal også se lidt godt ud i dag. Det der er et dejligt rum, vi har her. Og hvad i himlens navn er det der? Det er et bord. Hvad er det for et bord? Et bord. Ja, og hvad skal det bord bruges til? Et bord. Kan du kun sige bord? Bord. Oh,
Kan du kun sige bor? Bor. William? Bor. hvad er din livret? Bor. hvem er din kæreste? Bor. William? Ja? Bor. Ja, der er ikke noget bor. Bor. Hvad for et bor? Er det det der, man sådan værktøj, eller sådan et bor her, som man sidder og spiser med? Nam, nam, nam. Bor. Okay, det er meget svært at sige. Måske er det kun noget, der er, han er inde i det der skift avatar noget. Så måske kun der, hvor han er, han siger bor. Er det ikke rigtigt, William? Ja, det kan jeg ikke forsvare ham. For han siger jo kun. Bor. Ja. I et palmetræ. Bor. Hvad for et bor? Bor. Nu bliver jeg snart træt af. Bor. Bor. Hvem er din far? Bogadu. Der sagde han noget andet. Tillykke. Bogadu. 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 Han sagde et ord. Hørte I godt det? Bor. Han sagde Bogadu, Bogadu, Bogadu. Bor. Okay. Nu er jeg ikke stolt af ham mere. Bogadu, Bogadu, Bogadu. Jeg er så stolt af det her. Bor. Som jeg ikke er. Dibuk dubuk da. Jeg er så stolt af dig. Bor. Som jeg ikke er. Dibuk dubuk da. Jeg er så stolt af dig. Bor. Som jeg ikke er. Dibuk dubuk da. Hvorfor bliver vi egentlig ved med det her, William? Jeg var bare har for noget. Han er altså ret god til at snakke. Hej så, bor. Kan du ikke stoppe bor, med at lade være med at sige bor? Hey, William, jeg kan ikke engang huske, hvorfor du begyndte at sige bor. Bor. Nå, var det ikke for det der bor, der stod her? Bor. Nå, okay. Det kan jeg ikke svare dig på. Bor. Det er stammet han. Åh nej, du er begyndt at stamme. Det er en forfærdelig sygdom. Blin. Bor. Åh, det kan være, at jeg kan få ham til at grine. Jeg er lille baby, der er hår. Jeg kom til at spise min bussemand. Der griner han. Yes! Bukkadi, bukkadu, bukkada. Bor. Ej, jeg er så overhovedet ikke stolt af dig. Bukki buk du buk da. Hey. Alt hænger så forandret. Alt er så forandret. Down. Ja, det er der. Hvad er det egentlig, vi synger? Vi er venner på vejen, det kan være, at vi er en turen, der er så meget, så det er noget. Det ved jeg faktisk heller ikke. Hvorfor sagde du hem? Hvem var det egentlig, der sagde det, William? Det var hem. Det er mystisk Clarence. Og William, forresten, du har sagt helt vildt mange gange nogle andre ord. Bor. Kan du sige Jeff? Bor. Kan du sige Clarence? Borsen. Bor. Okay. Borsen. Bor. Okay. Det. Alexander, har du husket at trykke på knappen, så vi optager det, hvad? Ja, det. Vi optager det nu. Bor. Nu kan jeg tale rigtigt. Det er godt.
Oh my god, Morten. Altså, så jeg ved det. Så hedder han storebror Morten, og jeg hedder Mønster. Nej. Morten Mønster. Okay, jeg kan lige ud og stjæle. Jeg kan ud og stjæle mange damer, som kan sidde og gumle i. Er I ved? Ja, jeg siger, at jeg går ud og stjæler damer, som kan sidde og gumle i. Hvad mener du? Altså, som du kan kysse på munden i dagen. Gumle damer. Gider det ikke, det der, som du sagde? Men du bare spille det her. Nå. Jeg kan ikke finde... Hej. Og her er der en, William. Her er der en dame. Hvor? Inde på vores værelse. Hun kom ind, fordi du sagde, at du ledte efter hende. Jeg ledte ikke efter den der dame. Gå der op ad trappen, mand. Jeg ved ikke, hvor trappen er. Det er et stort hus. Prøv at gå lige ud. Og så til højre. Højre? Ja. Og så til venstre. Venstre. Nej! Tilbage igen! Tilbage igen! Højre! Ved siden af dig! Om bagved dig! Og så skråt til venstre! Ja! Og så om bagved dig! Der er trappen! Hvor er damen henne? Åh nej, kan du ikke engang finde vores værelse? Hvad? Der! Prøv at se, her er hun! Da, nu kan du sidde og kysse hende på munden. Damen. Jeg dræbte damen. Åh nej, det er ikke så godt. Jo, det nå, er. Men så må vi bare lave afledning på hende så. Okay, jeg vil gerne høre. Nu går jeg simpelthen ud og sætter ild til. Vil du gerne høre, hvad jeg gør nu? Mhm. Jeg går ud og får flere penge til os. Det var det godt. Fordi jeg røver en kæmpe, kæmpe, kæmpe banke. Banke? Banke, banke på. Hvem der? Finn. Hvem Finn? Finn selv ud af det. Ha ha ha. Ej, hvor var den sjov. Ha ha ha. Hvor er den dumme bank? Der skal nok love jer det. Jeg tror engang, den her by har en bank. What? Så er der ingen steder, man kan hæve penge. Oh my god, Morten. Hvor får vi egentlig de penge? Hvor får vi så egentlig de penge fra? På skolen. Jeg tager alle lærernes penge, fordi de er skole i dag. Nå, men hvor får de penge fra? Ikke nogen steder. Og det er jo bare det. Hvordan kan de så få penge? De kører. De kører i mig. Du står vel ikke bare, der er et lort? Stop af! Det er en skolelærer. Stop af! Det er en dame! William, du har fundet en af damerne, som du ledte efter. Ah. Nu bliver klassen oversvømt. Sådan du. William, det var ikke særlig klogt gjort, fordi at du ville jo gerne have, at jeg skulle have en dame, som jeg skulle sidde og kismisse med. Ja, hele dagen. Og så har du dræbt en chance. Er han ikke ligeglad med, at han brænder et lave? Hello. Det tror jeg faktisk, han er. Men altså, at den her tyv er, det er jo pædagog. Okay, så er der jo... Øj, du er en ond tyv. Det er vanvittigt. Er der nogen herinde? Ikke. Altså, alle de skal vel ikke være i skole i dag, vel? Nej, det er søndag. Ja, men hvorfor er lærerne så i skole så? Det ved jeg ikke. Måske bare fordi hun er lavest. Jeg brænder skolen ned. Ej, slap af! Det er den skole, vi gik på, da det var, vi var mindre. Og da du kommer hjem, så ser du mig i bare badebukser. Jeg ved ikke engang, hvordan, om man kan tage trøjen af, så man ikke kan. Okay, hej alle børner. Ham der skal du gifte os med. Men desværre, du kan ikke gifte det os ligner, med i dag. Det ligner, at jeg ikke har nogen trøje på der. Nu er du altså lige lidt for vanvittig, William. Ah, det er pænt, William, kommer du ikke hjem og holder lidt fri, og så kan vi bade sammen?
Ej, ikke for at have fået alle verdens penge. Men William, så tænkte jeg på noget meget smart, vi kunne gøre her i poolen. Hvad er det? Det kan du få se, hvis det bare er, du kommer herned. Jamen, jeg har jo også fået et par stacks nu. Okay. Ham er skolelærer, han er godt nok meget rig. Det var da godt, du fandt ham. Så er vi blevet millionære, forresten. Vi er allerede millionære. Ja, vi er faktisk over 3,5 masser. Vi er trilliardærer. Vent lige. Jeg skal lige brænde vores sø af. Nej, du må ikke sætte det der lava der. For ellers bliver jeg sur. Og så sætter jeg vores video. Åh, slap dog af. Læg den der... Slut den der lavespand. Hvorfor? Eller læg den langt væk fra dig. Ellers kommer du herind i skammekrogen. Det kan da bare gå ud. Så sætter jeg bare bedrock rundt omkring dig, og så sender jeg dig i overlevelse. Sorry. Jeg kan ikke finde vores. Ej. Det er for stort hus, jo. Hey. Prøv at gå om bag ved dig. Om bag ved dig. To William. Sekunder. Det er slavespand røresteg. Det er lige dens rette plads. Du må bare ikke bruge den herhjemme. Det forstår du også godt, gør du ikke? Jo. Vent, jeg skal lige mit badetøj på. Må jeg gerne se dig skifte tøj? Nej, stop. Jeg kigger bare lige lidt, hvis det er, jeg kan se en lille smule. Og det er svært at kravle på kanten her. Jeg har skiftet. Han er bare under hylder. Nej, jeg har. Hvordan kan vi ikke nogen sko? Vidste du det? Ja da. Altså. Vi er på at kigge herude. Du behøver aldrig gå ned. Du kan bare gøre det her. Der er allerede en planke her. Nej, det er mig, der har gjort det her. Er det? Ja. Hvad var der? Det vigtige, det er, at du lige hurtigt, at du lige hurtigt kommer herop. Prøv det. Så ligger du i den anden liggestol. Hopsita. Vi skal ikke sove nu. Vi skal sige tak, fordi I så med på den her video. Så ses vi bare for den her video. Hej.